Hvad? Jeg har ikke noget håndklæde. Hvad er det, udsæt vej mig? Jeg har bare ikke noget god kød. Jeg tror lige, hey, jeg har ikke lagt dit kød med det hele. Jeg har garanteret, at det skal kølle. Nej, den er lige så rød. Den er lige så rød, den her. Det er de jo alle sammen. Har du været ved til? Det er sort. Det er sort. Du skal da ikke skide gøre med at have øst. Sort er det. Øj, der er på mål. Der er skylden, det var for at få den ind på banen. Ja, fuck det. Skaftet. Og lige ved at jeg har skaftet, Magnus. Der er spyttet pinden. Jeg kan nå at fange bolden med mit kamera. Nej, det gjorde det bare ikke. Du gjorde ikke lige en blande i det flotte bid. Hvad er mål? Der er mål! Ding, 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 ding! 1-0. Det gjorde det fandme igen, Limblad. Næste gang, du gør det, er det strafpoint. Det føles også sort her, det her. Det er med vilje, Magnus. Det er fordi, det er sort bold skyder til. Jo! Mål! Det var lige, der kom en 2-5. At 1-1 blev hævet hjem. Nej. Vi har været over en gang, vi kan ikke finde det. Nej. Fantastisk. Woo! Hey! Ej, det er tæt på. Op i højbældet, det giver også point. Ja, det gør det også. Nu står der 1,5-1. Hvis jeg ryger op i en gang til. Nej! Så havde jeg vundet for længe. Det var 3 point, jeg bruger 2. Nu har vi ikke flere bolde. Bolden fra sidste år. Kan du den bold? I krop. Det var sådan noget til at jeg synes, det var godt spillet der. Nej, skyder du helt? Nej. Nej, det skal lige være film. Hvad så? Film det hele?